Wem man hinbefehle, Meitchen, ja? Ich nun, der fand der Preis war noch du und billigst. Ich will Geld. Ja, du ved, efter nogle år kan det godt gå hen og blive lidt bulgarsk. Ja, det bliver sgu lidt kedeligt. Utroskab, er der noget af det? Ikke medmindre det der at danse rundt med en svanset svensker kan kaldes utroskab. Så. Nå, det er måske dig. Mig? At danse rundt med en svanset svensker. Men det er sgu da ikke os, der skal skilles. Nej, vi for helvede. Nej, vi er jo gift med vores kone. Er I gift med den samme? Det kan man for fanden da ikke. Nej, sgu da med hver sin. Nå. Det vil sige, at I vil skilles fra jeres respektive, så I kan blive gift med hinanden. Nej, vi vil sgu da for helvede bare skilles fra dem. Ja, og så tænkte vi, at vi måske kunne spare, hvis vi splejse. Splejse? Splejse om dig? Ja, men altså, reglerne er lige så simple, men man deler bare det, der er. Jamen, det er da klart. De skal da have en del er fint. Når jeg nu ser på jeres værdier her, så ser det jo egentlig ret fint ud, ja. Der er to biler, og der er husen her, og der er ejendomsvurderingen, ja. Og så er der regninger, og så er der hele den der, ja. Og det er nogle ret store pensioner, I har, hva'? Og så er der, ja, det må jeg nok sige. Og det bliver så, ja, 2,5 til hver. 1000? Det er millioner. Til gengæld, så så har I sparet lidt på advokaten.